Du er kommet her på Ungekontakten i dag sammen med Kirsten. Mm. Og vi har et tilbud, hvor I unge kan komme og snakke med os, og vi kan få en god samtale og en god dag sammen. Mm. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre lidt om, hvem du er. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal svare på. Hvorfor er du kommet herhen sammen med Kirsten? Ved du det? Fordi Kirsten hun spurgte mig, om jeg havde lyst til at snakke med nogen. Mm. Og det ville jeg gerne. Lidt. Kan du fortælle lidt om dig selv, Malene? Hvem du er, og... Det ved jeg ikke. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Nå, men så går du i 9. klasse. Ja. Er du så færdig her til sommer? Ja. Hvad skal du så? Det ved jeg ikke. Mm. Jeg ved ikke, hvad jeg vil. Har du nogle idé om, hvad du kan? Nej. Jeg kan godt lide at tegne. Kan du fortælle lidt om dig selv, Malene? Det ved jeg ikke. Hvor gammel er du? Jeg er 15 år. Så går du i 9. klasse? Ja. Og er færdig her til sommer? Ja. Er du glad for at gå i 9. klasse? Nej. Hvorfor er du ikke det? Fordi jeg ikke kan finde ud af det. Og så kan jeg ikke lide alle mine lærere. Er de ikke ret gode der? Nej. Vi har fået nye lærere. Nå, de er ikke... Har du ikke Kirsten mere? Nej. Vi har fået en ny lærer i Kirstens fag. Hvad havde du Kirsten til? Dansk. Var hun rigtig god til det? Ja. Det var hun. Hvad laver du, når du kommer hjem fra skole? Så sidder jeg på mit værelse og tegner Hvad tegner du? alt muligt. Hus, eller er det billeder af... Billeder, natur. Ja. Jeg kan godt lide at være ude i naturen. Det ved jeg ikke. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Så går du i 9. klasse? Ja. På skolen lige herhenne. Ja. Så er du færdig til sommer. Ja. Er du glad for at gå i skolen? Nej. Hvad er det, der gør, at du ikke er så glad ved det? Jeg kan ikke finde ud af det. Og jeg kan ikke lide pigerne i skolen. Hvad med drengene? Det snakker jeg ikke med. De var ude og spille fodbold hele tiden. Ja. Hvorfor kan du ikke lide pigerne? Fordi de ikke snakker med mig. Og det synes jeg er mærkeligt. Hvad er det, der gør, at de synes, du er mærkelig? Fordi jeg ikke gider at lave det samme som dem. Hvad laver de der, som du ikke gider? De går til fester og drikker alkohol. Hvad laver du så, når de går til fester og drikker alkohol? Så er jeg derhjemme. Hvad laver du, når du er derhjemme? Så ser jeg film og tegner. Hvad tegner du? Alt muligt. Men har I ikke billedkunst i skolen? Jo. Kan du ikke lide det så, når du er god til at tegne? Nej, jeg kan ikke lide læreren. Hvad er det, der gør, at du ikke kan lide læreren? Fordi hun ikke lytter til, hvad jeg siger. Og så bestemmer hun altid, hvad jeg skal tegne, og det kan jeg ikke lide. Har du snakket med hende om det så? Nej. Du har ikke Kirsten til billedkunst så? Nej, jeg har hende ikke mere. Men har du snakket med Kirsten om, at du egentlig godt kan lide billedkunst? Nej.
Det har jeg ikke. Vi snakker om alt muligt andet. Hvad snakker I om, når I er sammen, der er Kirsten? Så spørger hun bare et ting, og så snakker vi. Det lyder bare rigtig hyggeligt. Ja. Hvad laver dine forældre? Min mor, hun er læge. Og min far, han er i militæret. Så de er ikke ret tit hjemme? Nej, Har du nogle søskende, så der er hjemme sammen med dig? nej. Min storebror, han er flyttet. Men ham havde du det godt sammen med? Eller Ja. var I bare ude og toppes? Nej, han var sød. Så kommer han nogle gange hjem og besøger jer. Nej, for han bor langt væk. Og han er der ikke. Skolen, Malene? Ikke noget? Er du sammen med veninderne og noget? Nej, Hvorfor er du ikke det? fordi jeg ikke har nogen. Det ville ellers være rigtig godt. Men det har jeg ikke lyst til. Hvorfor har du ikke lyst til det? Fordi det har jeg ikke lyst til. Men det er jo rigtig godt for det sociale også. Senere hen. Jeg vil hellere være derhjemme. Men er du sammen med nogen derhjemme? Nej. Hvordan går det i skolen, Malene? Pause. Den hedder Bertram. Hvad Bertram fandt hun?